Good evening, everybody. Welcome to Garage Spam. I just will show you a small running video with all 19 trains driving tonight. And let's see how it goes. But enjoy the pictures and hope you subscribe on my channel and give it a thumbs up if you like it so more people can see it. Thank you very much, and see you another time. Hej, god aften alle sammen, og velkommen til Garage Spam. Der kommer lige en kørevideo, hvor jeg bare har taget små klip og sat dem sammen. Så kan I se, om I kan lide den måde. Jeg har ikke fået lavet så meget på banen, for der skulle lige køres og renses op i det ballast, jeg har lavet. Så nyd bedlerne, og husk at tegne abonnement, hvis I vil have en besked om næste gang. Jeg lægger en video op. Kan I hygge jer derude med vores dejlige hobby?
stille.